Hvorfor skal det være så svært at starte en virksomhed som ung? Altså, jeg mener bare, vi hører hele tiden, hvor vigtigt entreprenørskab og iværksætteri er for fremtiden. Men når du er under 18, så er det lidt som om, at systemet gør alt for at bremse dig. Du kan nemlig ikke bare få CVR-nummer som ung i Danmark. Først skal du ansøge om tilladelse gennem familieretshuset, og selv hvis du får den, skal dine forældre stadig stå som ansvarlige. Altså, familieretshuset, de påstår, at det kun tager 6 uger at behandle en sag, men altså i mit tilfælde, der tog det altså 6 måneder. Lad mig fortælle dig, hvad jeg oplevede. Mit navn det er Axel Lyholt, og du måske læser om mig i en titel som den her, eller den her. I hvert fald, jeg er 16 år, og jeg driver mit eget webbureau. Jeg har arbejdet med computer og programmering i mange år, og som 14-årig, der fik jeg min første kunde. Da jeg så fyldte 15, der ville jeg så tage det videre til det næste niveau og starte min egen virksomhed. Det viser dog til at være en del sværere, end jeg lige havde forventet. I min første ansøgning, der blev jeg afvist, og det er egentlig helt fair. Problemet her ligger i, at jeg kunne ikke finde informationen på, hvad jeg skulle bruge min ansøgning for familieretshuset selv. Og det tog 2 måneder bare for at blive afvist. Det kan vi godt gøre bedre. I sidste ende, der endte jeg altså heller ikke med at vente 6 uger, som da de render rundt og siger. Jeg endte med at vente i et halvt år. Et halvt år, hvor jeg kunne have arbejdet på min virksomhed og videreudviklet på den, men i stedet så fast i bureaukrati. Altså, det er lidt som om, at systemet slet ikke er designet til at hjælpe unge iværksættere. Heldigvis så er der begyndt at dukke nogle initiativer op for at hjælpe unge iværksættere. Et godt eksempel på det her, det er for eksempel eLab. eLab, det er et sted, hvor unge iværksættere, der er under ungdomsuddannelser, kan gå hen for at få hjælp med at starte deres egen virksomhed og drive den. Og det var måske præcis den hjælp, jeg havde brug for, mens jeg startede min virksomhed. Og altså, hvis det er, vi virkelig mener, at vi vil have flere unge iværksættere i Danmark, hvorfor gør vi det så svært for dem? Jeg synes, det her det skal ændres, men altså, hvad synes du? Synes du ikke, at vi skal give unge en reel chance og mulighed for at starte deres egen virksomhed? Så netop derfor mener jeg, at det er vigtigt, at vi spørger os selv,